Jeg vil lige nævne en enkelt ting. Sådan noget som is og fast food. Det må vi helst ikke have med i bussen. Vi er i Tyskland. Wir sind zu Hause in Deutschland. Komm nicht her. Lass dich dauernd den Zahn shiften. Okay. See you in several hours. Så Mark, hvad er det, du lige har været vidne til? Okay, nu skal vi være. Okay, jeg går herned, ikke? Jeg skal stå sådan lidt. Så tænker jeg, okay, jeg vender mig om. Vender rundt der. Så står jeg sådan lidt her. 2 sekunder, måske så kigger lige igen. Og så sidder der en gammel mand. En gammel mand? Ja, han sidder der. Jeg forstår ingenting. Det er spøgelserne også snakket med. Det hele det her pissefedt. Vi er på vej til Sunny Beach, det er så fedt. Det er mega fedt. Jeg bliver dum i hovedet i aften. Hvorfor? Skulle jeg ikke lige til dine bukser? Klokken er nu 1:15. Og vi har lige holdt en pause på en halv times tid. Se, fokus. Hej Freja. 20.000 kilometer til Antarktis, og vi er pissefedt. Uden hænder, gør det nu, Jens. Vi skal hele vejen til Australien bare i dag. Klokken er nu 10:30 i bussen, og der er stadig relativt god stemning, vil jeg sige. Her bag er der party, og deroppe foran er der nederen, og dernede så er det noget brækker sammen. Jeg er en del af partyen. Og Frederik er ikke en del af gruppen. Så er mig og Mark, vi har fået sådan en lille bitte dialog, som vi nu skal lære udenad til på fredag. Sådan 3 sider, og Mark han sidder og knokler med det lige nu. Du må gerne filme Mark. Hvorfor skulle vi lave det? Fordi vi er de udvalgte, jeg ved ikke. Vi er de udvalgte, så er det lige det. Jeg ved det ikke. Det var Henrik Nordtale. Så ja, vi har noget til at gå med, og folk de hygger. Og jeg har franske kartofler og cola, så Bøn, kan du fortælle mig, hvad det er, vi ser, fordi vi kan jo ikke se det her. det er et fucking stejlt bjerg, som man ikke kan cykle op af. Contador kan ikke komme op i det bjerg der. Contador kan komme op af alle bjerg. Hvad med mig? Kan jeg? Du kan også godt. Suppe kan komme op i bjerget. Så Dr. Drake også. Nu er vi jo så i Østrig og ude af Tyskland. Tyskland på Tysk. Deutschland. Questo via Moglia. Det betyder, at det er min kone. Vi er i Italien. Vi er nået simpelthen hen over grænsen nu, og vi er nu godt et stykke ind i Italien, hvor det ligner Østrig på en prik. Og hvor at vi simpelthen bare så glade, og sommervejret er allerede. Og Mark har allerede lært flydende italiensk, og Freja hun sover. Pizza! Mi potrebbe indicare una buona enoteca qui vicino. Og det betyder, er der en god vinbar i nærheden? Og nu er vi så, hvad er klokken nu? Den er 1:30, og vi har sovet på et dejligt hotel i nat, og det var meget, meget afslappende og dejligt at sove i en normal seng, faktisk. En seng, faktisk i det hele taget. Og vi er nu, hvor langt er vi ned? Vi er lige nået kan forbi Rimini, eller hvad det var den hed? Nej, den der selvstændige, den tager vi. Vi kan forbi San Marino, som er et lille selvstændigt land, der ligger midt i Italien. Med et lortelandshold. Og vi er ude på venstre for os, der har vi Adriaterhavet, som vi kan se min datter. Der er sådan Hej! og Manja og Guld og helt det ser. Dobbelt. Lisbeth, glæder dig til, at vi kommer frem til Mandela. Ja! Så skal jeg ud af den her lortebus. Malte! Og mig er kommet på EG! Ja, en sko. Okay, jeg vil fortælle en joke, som min bedste ven har lavet. Pynter ikke i toppen af et juletræ. Hvad er forskellen på en lampe og en god baby? Er der fisse i sådan noget? Det er ikke sjovt at sende 220 volt en lampe. Så det er humor. Okay. Der var alting! Ja! Det kapper vi af. Vi
er kommet til Amandula nu, damer og herrer. Det er fantastisk. Vi overlevede turen. Nu valgt deres piger væk. Nu kommer de danske vikinger. Ja! Altså, så er det kun drengene, var der. Det var meget... Vi skal klippe nogle kællinger, vi skal. Det ser du ikke der, vel? Nej. Okay, godt. Jeg skal pisse halvvejs til. Hallo der, det er sådan, der ikke skal filmes. Jeg kan ikke komme. Undskyld, Val, hvad hedder du? Det er Val, hvad hedder du? Hey, undskyld, Val, nu kan kameraet. Hvad hedder du? Stop nu. Det er Valborg. Ja, Val. Mine damer og herrer, det er altså sjovt. Jeg har aldrig fået set noget lignende, og vi vil ikke til at se noget igen. Også brændt Amandula. Det er det så vores værelse, hvor vi bor alle os herlige drenge. Der er Rasmus Brandt, der er Frederik, der er Johannes, der er Junge, Mikkel, Andreas, og så mig, Mads. Og så Julian, han arbejder for... Han er vores tyske arbejdsmand. Fedt. Fuck, whoopty-whoopty har et sindssygt udsigt, mand. Hvad så? Hvad synes du om værelset? Jeg spiller som en frej, så det er sådan en downside. Ja, herfra og derovre. Hey, Mads! Nu går der, vi går ned til der, ned over, ned til falden der. Se, jeg er paven! Fuck, tyskerne ved slet ikke, hvor vi er henne. Jeg tror, vi er rundt her. Nej, det er Spanien. Jeg skal lære, ikke se det der. Hej. I skal også. Hvad skal du nu, Manja? Jeg skal ned og shoppe lidt og have en is. Skal du have en is? Og kigge på nogle italienske fyre måske. Så hvad med at se mig? Og så med. Billeder af is eller Og så filmer du den. Nej. Godt. Nu begynder jeg at snakke. You little bitch. Hey, har I set Anton, min hemmelige ven? Der børster spyrskebusk også tænder. Nå ja. Og så skal I så speede det op på computeren. Jeg kan vist ikke gøre så hurtigt. Hey Anton. Min hemmelige ven. Så er jeg færdig. Ej. Og jeg tror, du ligner en lidt en, der hedder Anton. Don't diss with me. Hvilken dag var det var i dag? Det var fredag. Friday, gonna get down on Friday. Nemlig rigtigt. Vi har spillet den her. Laver du der bliver vist i skolen? Det kunne være hyggeligt. Det tror jeg gør. Fredag, og vi skal i aften skal vi op og have et stort show, og hvordan vi skal vise, at de tager 25% af deres eget... Og jeg skal lave mad til Nana og Jeppe. Jeg skal lave noget pasta med nogle svampe. Hej Josefine. Hvad spiser du? Det ser lækkert ud. Hvis I finder os, så er det fordi, vi bliver væk. Okay. Jeg var så virkelig ikke væk. Ej, men Emma, hun finder vej. Ses! Hej! Held og lykke. Hvordan siger man due på italiensk? Picadoo. Jeg må ikke få spørge italienerne, hvad det er. Er du bedre ikke, hvad det hedder? De Picadoo, så kan jeg stille vand til duerne. Det er godt, nej. Det er bare henne. Okay, lad hende gik. Den død rev eller andet. Fuck, det er klart. Hvad er det? Fuck, hvad er det? Alle italienere kører Fiat. Det var en fordom. Det er sandt. Se, at det var en Fiat, det der. Det var også en Fiat. Kun to. Lille bil, der skulle Emma skifte på totalt herværk.
Nej, det kan I ikke gøre. Skal vi måske skrive vask mig? Nej, det kan jeg ikke på italiensk. Vask. Okay, så lad være så. Må man faktisk ikke i nakken? Giv det ridser i nakken. Nej, det kan ikke gøre det. Altså, det er bevismateriale. Snaps. Kørt? Ja. Nå, jamen, så vil jeg da gerne sige hej igen til Kim. En næsten frisk Kim Jensen, der lige har sovet i godt og vel 2 timer. Og nu tror vi på... Ja, nu kommer mafiaen. Nu skal vi lige passe lidt på det. Hej, Tybo. Hej. Det er mafiaen, der kommer der. Den bil er epic. Ja. Eller, vi så en med flammer på. Med flammer? Der var flammer på siderne, og så var du bottom bag. Det bliver jo fedt. Vi skal nå i supermarkedet for at handle ind til vores bjergvandringstur, og vi har Katrine med. Hej! Og ja, vi går over den meget farlige. Jeg er her for at holde styr på, at de ikke bruger for mange penge. Det vi skal, jeg ved ikke, men det er svært at se at købe. Jeg har simpelthen købt noget chokolade og sådan noget. Vand, chokolade. Ja, vi skal få et kig på... vi har købt lidt i kontaktgruppen. Du har I det? Ja. Jeg tror ikke, vi har købt lidt mad, for det er ikke sådan chokolade og sådan noget. Og man kommer til det samme hen og ser bare kvali råvarer på alle hylder. Så skulle det blive med Max simpelthen. Det er det, vi gør det her. Jeg tror ikke, at vi skal flytte os. God idé. De ser også nogle nødder. Nødder var godt, men jeg ved ikke rigtig, hvor vi kan finde nødder. De har red chili peppers her. No. Det er italiensk kvalitetsdrik. Kun findes kun i Italien. Det er meget lokalt og folkedrik der. Det er sådan lokale landsbytol. Find de lokale arbejdere. Jeg tror, at undgå noget cola i dag. Undgå hvad? Cola. Hvad er det? Men cola, det er jo usundt. Du bliver dum af cola. Du er dum i hovedet. Og det er tosset. Du bliver fucked up. Se, jeg køber tyske ting nu. Bueno. Det er jo Kinder. Det er jo Kinder. Nej, Bueno, det er fransk. Ja, men Kinder, det er jo et tysk mærke. Har du egentlig råd til det der? Hva? Jeg har masser af penge. Jeg har købt, jeg har solgt min krop til Mortens mor. Ja, det skal man lade. Katrine køber ost. Nej, det var champignon. Ost i Katrine. Ost i Katrine. Jeg kan godt lide svampe. Okay. Jeg har det bedre. Jeg tror. Jeg ved ikke, om vi er døde. Hej Mikkel. Ej, jeg kan jo godt lade være med at filme, når der står og spiller sød. Mikkel, jeg har fundet ved millioner. Det er italienske mænd. Så du dårligt, det var derovre? Okay, jeg arbejder derovre. Alle lokale. 4,68 € for alt det her. Det svarer til 2 kroner danske. Mens jeg betaler. Emma? Ja. Du kan godt ikke vide, hvad Jeg kan ikke stå og spille heldig i hvert fald, du havde ham. det sagde... Men fuck, det er sjovt. Ja, perché c'è anche loro che tu sai mai che mi hanno via, però Jeg ved ikke, hvad det koster. Jeg ved ikke, hvad han siger. Jeg tror, han vil have dig, Mads. Mads, du har lige solgt din krop, ved du det, Mads? Du har lige solgt din krop. Du er så pisseprovokerende. Arrivederci. Mikkel, han er så pisseirriterende. Det var en rigtig god indkøbstur der, faktisk. Vi siger tak for nu. Mikkel, han har engang dårlig bøf med løg.